Vi klarer dem! Se stille! Stille! Og så, vi kan klare den! Nu slutter vi! Jo, altså! Sådan her, sådan nu! Nu! Sådan! Vil du være gris? Dit sorte svin, hvad kigger du på? Nej. Helge! Det var hyggeligt! Gør det her med jer! Og gentlemen! Men vi må videre! Det er du på YouTube der. Der er så en gris i aktion! Vi må videre!